Jeg hedder Signe Goldman, og jeg genopstiller til Københavns Borgerrepræsentation, fordi jeg gerne vil fortsætte mit arbejde for at gøre København til en by, som vi kan være endnu mere stolte af. Til fordel for os, der bor i byen, og til inspiration for resten af verden. Og der er specielt 3 områder, som jeg synes er rigtig vigtige. For det første skal vi være helt i front på miljøområdet. København skal være Europas miljøhovedstad. Det skal være en by, som er dejlig og grøn, og hvor vi kan trække vejret frit, uden at blive syge af det. Og vi skal være et godt eksempel for resten af verden. Derfor skal vi også sikre, at vi bliver verdens bedste cykelby, hvor vi trygt og sikkert kan sende vores børn afsted på cyklen. Vi skal sikre, at den kollektive trafik bliver billig og effektiv. Der skal være kørselsafgift for biler, der skal bygges vindmøller, og vi skal sikre, at vores bygninger bliver renoveret, så de bruger mindre energi. For det andet skal vi også bekæmpe fattigdom og diskrimination i København. Vi kan ikke leve med, at hver 6. københavner lever under fattigdomsgrænsen, eller at hver 4. med indvandrerbaggrund føler sig diskrimineret. Derfor synes jeg blandt andet også, at vi skal sikre, at skolemaden bliver gratis til de fattigste børn, og at vi fortsat har en stærk indsats imod diskrimination. For det tredje skal vi have en stærk, faglig og mangfoldig folkeskole. Det skal være stedet, hvor vi møder hinanden på tværs af kulturelle og sociale forskelle. Det skal være det sted, hvor vi løfter integrationen, og det skal være det sted, hvor vi ruster vores børn til bedst muligt til fremtiden. Derfor skal vi også have en stærk faglighed, og vi skal sikre en bedre fordeling af 1- og 2-sprogede elever. Hvis du også vil være med til at skabe en by, som vi virkelig kan være stolte af, så håber jeg, at du vil bakke mig op ved at sætte dit kryds ud for Signe Goldman.